Som vil hende så. Der er en landingsbæk. Hej. Hej. Hvad kigger I på? Vi kigger på de nye tanks i Fortnite. Tanks? Theo er en mega sød kæreste, og han kunne aldrig finde på at lyve over for mig. Må jeg så ikke lige se? Ja, Ej, drenge, er det jeres, det her? Det er et bibliotek, hvor vi er mange mennesker, der skal være hver dag. Kom, ja. Få det ryddet op. Jeg gider ikke se på det. Ja. Fanden utroligt, mand. Er I 2 år gamle? Jeg aner slet ikke, at Theo kunne lide så store bryster. Sådan kommer min jo aldrig til at se ud. Tænk, hvis han synes, jeg ser helt forkert ud nu. Vi skal bare ikke vide det. Ej, det kan de sgu da ikke være. Vi når ikke mere i dag. Tak for nu. Og så ses vi jo i eftermiddag. Jeg håber, I har pakket badetøj. Ses til svømning. Nu er det jo ikke første gang, at klassen skal til svømning sammen. Men efter det billede, jeg så i morges, har jeg slet ikke lyst til, at Theo skal se mig i badetøj. Jeg bliver nødt til at finde en måde at undgå det på. Ja, Andrea? Jeg kan altså ikke være med til svømning i dag. Det er da ked af. Dine forældre kan jo lige hoppe ind på Aula og skrive der. Vores internet var nede i går, så det har de ikke lige fået gjort. Men jeg skal have en underskrift, før du kan blive fritaget. Jeg ved ikke, hvorfor Andrea vil stille for svømning, men det virker som om, at vi har et fælles problem. Måske kan vi hjælpe hinanden med at løse det. Andrea? Ja? Gider du heller ikke til svømning? Nej. Altså, jeg gider ikke til svømning. Og du gider jo heller ikke til svømning. Så vi kan jo bare fake vores forældres underskrifter og så give dem til Vicky. Så bliver vi jo begge to fritaget. Hvorfor vil du egentlig ikke til svømning? Det skal du slet ikke bekymre dig om. Skal vi gøre det? Ja. Vicky? Ja? Her er den sted, du skal bruge. Andrea skal fritages fra svømning grundet skulderskade. Må jeg endelig hilsen Laura og en underskrift. Tak for det. Jeg har også fået en. Du har også en. Og du har også fået en seddel. Tak for det. Værsgo. Det var da ærgerligt. God bedring med skulderen, Andrea. Vi ses, Pia. Hej. Yes, det virkede. Jeg forstår slet ikke, hvorfor Andrea ikke er glad. Vi har jo fået det, vi gerne vil have. Hvad snakkede du dig, Andrea, med Vicky om? Det er lige meget. Du ville alligevel ikke forstå det. Jeg ved ikke, hvad det er med Isa, men hun har været iskold hele dagen. Det er som om, jeg har gjort hende noget. Hey, Isa. Isabella! Hvorfor prøver du hele tiden at undgå mig? Hvad er det, jeg har gjort? Hvorfor er du så sur på mig hele tiden? Hvad der har gjort mig sur? Det, du sidder og stiger på lige nu? Min engelske aflevering. Jeg så jo bare dig og drengene sidde og kigge på billedet med en dame med mega store bryster. Er det derfor? Det er overhovedet ikke sjovt. Jeg har været mega ked af det hele dagen. Altså, store bryster, det er jo spændende, men det betyder ikke, at jeg gerne vil have, at du gik rundt med kæmpe kasser. Du er allerede den smukkeste pige, jeg har mødt. Har du snakket lidt for meget med Andrea? Hvad mener du? Jeg hørte nogle af pigerne snakke om, at hun var ked af sin krop, og det var derfor, hun ikke var med til idræt og svømning. Jeg var så bekymret over min egen krop, at det slet ikke faldt mig ind at spørge Andrea, hvorfor hun ikke ville med til svømning. Vent, Andrea? Hvad laver du her? Hvorfor vil du egentlig ikke med til svømning? Det kan være lige meget. Nej, vent lige. Er det på grund af din krop? Hvordan vidste du det? Jeg har sådan lidt selv samme problem. Det er bare med mine bryster. Jeg kommer altid til at sammenligne mig med de andre piger fra klassen. De alle sammen er jo mega tynde. Det er bare noget, vi forestiller op i vores hoved. Måske har I så ret. Mine forældre fortæller mig også, at jeg er helt normal. Skal vi så ikke tage til svømning sammen? Ja. Så hvis en af os bliver ked af vores krop, så kan den anden bare hjælpe? Ja, lad os prøve det. Okay, kom. Nå, de her underskrifter, det kan vi godt bruge en gang. Ja. Hjælp hinanden. Hej, mit navn er Anna, og jeg spiller Isabella. Hvis du kunne tænke dig at se resten af afsnittet, så tryk lige her og kom direkte ind på DRTV og se alle resten af afsnittene. Hej!